Are you scared? 10 seconds to go. Lige om lidt, ikke? Så tager vi med det samme. 5 seconds to insertion. Black them. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location. Det var forestille mig, vi taber 3-0 nu. Ja. Det er bare være smart. Smartass. Er jeg eneste her? Åh, det kunne godt være, at de skulle følge med så. En idé. Fanden skyder de med. Det ødelægger de her vinduer herinde. Deploy cluster charge! Der er en bag poolbordet, Placing cluster Jeg charge. tror, jeg skal have dem fucking meget. Breach charge is hot. Ikke det ham, der lå der. Ja, vi fik 2 herinde. Der er flere. Der er en, hvad var det? En bandit eller sådan noget, der er lige rundt om hjørnet. Åh, shit. Mange inde i det rum der. Rape. Op 4 neutralized. Nemt. Mission Nemt. successful. Try give us a real challenge. Easy peasy, my friend. I was too scared. Lolleren. Fanden snakker Secure man. the area. Bombs protected. Var I der skide, eller hvad? Okay, er det en dårlig idé, at reinforce dem i You imellem must på? remain in the designated Det mission er bare area. bedre at lave hul igen. Og det er udtag, så skal de lige. Do not leave the mission area. Ja, dem, altså udenfor, men ikke imellem de to rum. Ja. Stay within the area of operation. Oh shit, kan man ikke komme igennem mig? Nej. Fuck, det kan man ikke. Der er stadigvæk... 10 seconds left. Jeg ved ikke, hvad det er. Down to 5 seconds. The mission area. Increased surveillance on bombs. Op 4 has the Skal tage armor. diffuser. Jeg tager den tilbage. Fuse. En af dem. Det er fra loftet. Væk. Advised, Op 4 has located a bomb. Cover me! Reloading! Shit. Er der i hvert Jeg har fald ikke en set det deroppe? vindue var åben. Fuck, de ved, hvad jeg kigger på. Op 4 has located a bomb. Der var en mere derude, Molly. Holy shit. Jeg tror, den sidste er på taget. Nå, der er en med. Der er i hvert fald en på taget. Jeg ved, at en fuse fra oppehullet. Der er stadig en oppe på taget, kan jeg se. Han render bare rundt om det der hul og venter. Fuck, han fik mig ikke helt. Der er 2 oppe på taget. De er begge 2 oppe på taget, tror jeg. Eller også er det den samme. Pis. Det er sgu nok den samme. Der er en, der piker igennem hullet. Ja. Op 4, last operator standing. Sweet.
Den anden er også oppe på taget. Han er markeret. Nej, jeg kan ikke nå at markere ham. Jeg har ham lige- markeret. Jeg har markeret. Han er lavet. Jeg tror han kommer bagfra, Molly. Friendly, last Fuck. operator standing. Jeg kunne lige se dig vende rundt. Hvor er det væk? Ja. Hostiles eliminated. Sådan. Fint, Johnny. Beautiful. Beautiful. Ace base, my friend. We need to locate a bomb. Du har lige kørt ham. Same. Hvor siger det hen? Jeg tror, det er herinde. Måske. Har jeg nogen der, Det hvor var det er? i nærheden af køkkenet eller bare. Jeg kan høre mig. Ja, der er clear ovenpå i hvert fald. Ja, de er tæt på vejen, altså. Er det ovenpå, eller hvad? Nej. 10 seconds to go. Hvordan er det så henne? Jo, de er ovenpå. 5 De har sat seconds. mig deroppe ovenpå i hvert fald. Det samme rum som os, ikke? Tror Ja, jeg. The diffuser det is kan godt now være. secured. You must locate and defuse a bomb. Den krop der. Der er Hvor lige fanden var nogen vi der. henne? Ja, det er jo så lige det. Jeg synes, jeg tjekkede de rum, vi havde før. Jeg kunne ikke finde ud af. Ja, okay, der var bare en... Der var sådan en castle med der. Nej, jamen. Prøv lige et børnevej for mig. Det kan være på op på taget her. Nej, de er ikke der, hvor vi var. De var oppe et eller andet sted. Hvor fanden er det? Jamen, jeg tror, de er... Der er en, der kan med trappen i hvert fald. Located a bomb. Jeg ved ikke, om jeg komme ud igen. Men ja, det er der. Der er en, der kan med trappen. Der er en, der har shield derinde i hvert fald. Der sidder bagved. Og så en klokke der. Rape that shit. Nej! Der er en nede på trappen. Der er en tools på trappen. Det kan man ikke. You located a Det var bomb. kørsel. Du skal bare ramme. Forsøg. Kamera. The diffuser What is no the longer in your fuck? possession. Damn it. The diffuser has been secured. You have Så er der en, dropped der the lukker. diffuser. Really? De kører bare for læren. Damn. Oh, The shit, diffuser Han er ikke død, han er ikke død, han er ikke død, han er ikke død. Godt intet. Der er en, der er intet, ja. Jeg tror, han Han er er i bedre sikkert værelse. været nu. Den bag den måtte der. så til højre. Ind og til højre. Den der, ja. Det gør... Molly, den du lige kigger på før. Ja, eller igennem væggen. Har I en breach charge? Nej. Jeg har en shotgun. Hallo? Det må tage så lang tid. Er der sindssygt, hvor er det effektivt, altså. Gå hen og slå på modden i stedet for. Er det hurtigere? Det tager 12 Tag slag, så kameraet. bryder den ned.
Du tror ikke, vi skulle på den. Det var sgu da ikke Og så touch ind lane. til højre. Der var to, der stod. Pas på på det. Skyd på den anden side. Den anden side, den anden side, den anden side. Den der lille kasse. Så Præcis. højre Og så ind side. til Højre. højre, højre ind i badeværelset der. Sidder castle. Han ligger lige. Friendly last operator. You must recover. The diffuser is Oh, now det er ærgerligt. secured. Mere til venstre ligger noget. De er der begge to. Den anden sidder ikke. Nice. Den sidste. Nice, hvor er det nice, godt lavet. nice. Sådan. Well done. Neutralized. Mission successful. Åh, det skal det er fucking UV. Og vi skal have nogle flere af de skjolde der. Jeg spillede mod en, der spillede med Blitz, hvor jeg bare igennem hele matchen var jeg bare flashed. Flashed bare konstant, og var fuck off, mand. Altså, det var sådan- Og det værste var, at det var på dit hold. Nej, jeg var godt nok på det andet. Nej, nu gør den det igen. Nej, den lå der stadig. Synchronizing data. Det ser Ja, bare stok her. det må de fixe. Det er bare waste of points. Men det tæller stadigvæk for at win. RIP. Men altså. Kæft, de skylder points. Ubi crap.